Nu er vi i Husum. Igen. Og vi er ude i en have, og nogen er begyndt at rydde op. Og der er Helge. Og der er en kæreste. Og herover der er Helges far. Det er en Werner. Så er der en anden Werner. Han er der. Hej Werner. Og så er der en anden sød pige, der sidder her. Hej. Og en, der taler i telefon. Hej. Og så er der en ung mand, der er konfirmeret for ikke så lang tid siden, men nu har han travlt. Så er der en mor. Jeg hjælper. Der er en mor, der hedder Nina. Og så er der en anden Nina. Hun har fødselsdag. 17 år. Hej Nina. Hej. Whatever. Men det vigtigste af årsagen til den her video, det er, vi er her. Det er en dejlig aften. Det er Sankt Hans, og der er blomster og godt vejr. Og så er der en kage. Og den er her. Og der står Nina 17 år. Slut.